Hej YouTube. Og ja, vi skal lave en survival på den her ø. Og jeg går igennem nu. Ja, det er 0. Og vi har Snier.dk med. Vi har Myggenmagnus med. Og vi har selvfølgelig Simeon 18 med. Ja. Jeg er seeds. No. Så vi skal have noget træ, mand. Træ. Okay, jeg vil gerne vide, hvem der har fjernet det herovre. Hvad for nu? Der manglede 3 stykker. Nej, det er ikke mig. Jeg har engang været derovre. Vi bruger det her træ til at lave tules med, for jeg hader det. Det synes det er grimt. Og jeg bruger ikke textipack, nej. Det gør jeg. Og det er kun dig, der kan lave en økse. Altså brug en træøkse og brug treefælder med den. Ja, vi bliver nødt til at stenøkse. Ja. Tak, Oliver. Tak. Oliver? Ja. Du må gerne rykke lidt tættere på mikrofonen, hvis det er. Jamen, det er fordi han sidder vi er inde på det samme værelse. Nå, men hvad det så? Oliver, du må altså gerne snakke. Ja. Simeon, har du lige noget træ? Jeg skal nemlig bruge nogle tools. Gør du noget miner? Så her Magnus, ikke smadre dem der. Jeg smadrer bare det under. Her, der lige sådan der. Ja, jeg går ned og miner. Jeg miner fyren. Eller jeg skal få mad til os. Ja, Oliver, Oliver du skal får mad og laver farm og sådan noget. Jeg er miner. Nu burde du kunne lave et eller andet husagtigt. Nej, jeg skal sætte mig ikke bygge. Jeg skal ned og mine. Jeg vil gerne bygge. Okay, Simeon, du bygger. Siger han også noget? Jeg miner. Hvad er du, Oliver? Madfanger. Okay, der er en grotte lige under. Jeg får lige Superbreaker. Det er ikke sådan, at vi er høj level med Superbreaker. Det er bare sådan lidt irriterende, det er en ø, vi er på. Det kan sgu være lige meget. Ja, Så kan I, det er sjovt, fordi så skal vi på adventure. Adventure time. Siger man må godt bruge bag? Adventure time. Ja. Bag? Ja, du må bruge bag. Jeg vil bare lige sige nu, Oliver, du kan sætte 10 hunsen, fordi du er den. Jeg drukner mig selv. Oliver, nu puster du ikke tilbage. Jeg mangler hunker. Du kan også bare skrive skrådstræk KILL. Og så mellemrum Snier.dk. Eller skrådstreg. Suicide. Så jeg har næsten en stack. Nej, det var forkert sted. Suicide. Suicide. Det kan man også. Suicide. Okay, jeg manglede et i. Der ligger noget cobblestone i kisten. Jeg kom lige til at skrive suicide. Og det var ikke engang mit vilje. Og nu er det så pinligt, men... På det langt båd, hvor jeg gemmer dem. Dreng, skal vi bare bo under jorden? Ja, men der er en grotte herude. Jeg har simpelthen kan du lige lave en båd til mig? Jeg kan aldrig finde ud af det. En båd? Hvad skal du bruge en båd til? Sejl ud og se, om jeg kan finde noget. Jeg var selv på Der var ikke engang noget mad på den her ø, var der? Nej, der var en gris, det var det eneste. Simeon, jeg tror vi skulle have lavet noget mere på øen, inden vi startede. Tak. Jeg må jo være her, så ja, tak. Det er lige meget, det skal jo være svært. Ja, men altså ikke Det var så der svært. 7 båd. Gjorde han så også. Sejler hele natten lang. Skille med den, kan du? Simeon, du siger bare til, hvis du skal bruge noget kobbel. Gømmer hø, og så jeg mus, og snærer nu. Hvorfor smadrer jeg den der? Jeg kan godt lide, at jeg bruger ikke engang mine tekstpack, men jeg miner alligevel. Nej, hvad sker der? Jeg elsker mine. Ændrer du din tekst i pack hver gang? At, Nej, det gider jeg ikke til. Jeg bruger bare Hakui. Okay, nu har vi cobblestone, 2 stacks cobblestone, er det nok? 2 stacks, couple, right. Jeg vil gerne bo nede i en mine, fordi minen, de har altid sådan seje former, ja, og så erstatter vi dem med træ. Så har Simeon. Ja. Nej, med stone bricks. Ja, men det gider jeg ikke have det der.
Det skal være en rigtig minegang. Det er mig, der har gravet det her. Ja. Det er ikke noget rigtig minegang. Ja, jeg har fået mit kobbel, mand. Okay, vi skal væk fra den her ø. Jeg gider ikke bo på den her ø. Nej, vi smadrer alle tingene, der er med. Jeg har en båd, fordi jeg har brug til sejl. Okay, Simeon, du tager du kisten og det? Eller Ja, eller drenge, der er kyllinger her. Der er 2 kyllinger her. Nu skal du lige tage en træøvelse. Der er 4 kyllinger. 5 kyllinger. Skal jeg ikke bare lave et sværd til dig? Nej, men det er helt hen på en anden ø. En helt anden ø. Så indsiger dig, så bare tager den derfor. Tag en træøvelse, læg den i en inventory. Så tager jeg den. Skal du ikke bare bruge et sværd, du skal finde mad? Jeg har tree fælder. Det kan jo være lige meget. Vi har sgu masser af træ. Det kommer jeg til mange gange. Okay, Simeon, jeg begynder at sejle væk. Eller jeg bare TP til Oliver. Ja. Eller det første jo ikke accept. Sukker. Ja, jeg har taget alle vores ting. Jeg har 2 penge. Du har 3, nej 4. Kylling? Hey, sugar cans. Jeg har 4 på mig. Hvad med dig, Simeon? Jeg har 2. TP knirk. Kodekode. Hvorfor? Det er faktisk spændende, tror jeg. Aha, hvad laver du, Oliver? Stå mig. Jeg har ikke så meget mad. Jeg har ikke. Jeg har 3 rå i Det føles dejligt at spille Minecraft uden tasty pack, man. Det føles som det ægte Minecraft. Ja. Jeg kunne spise det alligevel. Okay, Oliver, hvad for en vej kom du fra? Jeg sejler den her vej. Nej, send en båd, der ligger. Okay. Jeg sejler væk. Simeon, jeg tror, jeg sidder AFK her et sted, og så... Simeon, du må ikke TP dig nogle koordinater væk, vel? Hvorfor ikke? Fordi det er snu. Jeg ved ikke. Jo. Det er jo ligesom væk. Jeg har fundet en ny ø. Jeg tror også, jeg har fundet en ørken. Ellers... Ja, okay. TP til mig. Jeg så TP til mig. Det kan godt være, at jeg er langt væk, men det ser fucking fedt ud. Hej. Og her, Simeon. Der er sådan en båd til dig. Nå, jamen jeg er allerede derovre. Du er værd med det der TP der. Boom, Please, sig, der er nogle dyr, det er det, vi er kommet for. Vi skiller os, jeg kommer bare midt. Jeg tror også, det er Ja, okay, det er fordi, vi lige har været inde og spille LOL, så vi kender det der med midt og sådan noget. Jeg har lige taget et game mod Simeon. Mig og Knirk mod Simeon. Ved I hvad? Vi vandt. Ja, de vandt. Det var det, han sagde, ved du, vi hvad til? Det er, at vi vandt. Ja, okay, vi var så godt nok også lige 2 mod 1. Og jeg er snart level 30, og han er det ikke level 12 snart er i? Og jeg er level 30, så det er kyllinger! Men du skal godt lige tænke på, at det er lidt unfair, man, fordi I var 2, og du er næsten level 30. Ja. Og jeg er kun silver V, det er altså ikke særlig meget. Marens, hvis du vinder, hallo, de har lavet det om. Jeg vandt 7 dengang, ikke også? Jeg vandt 7 ud af 10. I starten skal du vinde så mange som muligt ud af 10, ikke også? Jeg vandt 7 ud af 10, og jeg kom i bronze, hvad det hedder, bronze 4. Seriøst, nu må vi godt TP og sådan koordinater hen. Og Magnus, hvad det hedder, som en af mine venner, ikke også? Han vandt 3 games og kom i silver V. Så du skal mindst vinde 3 games for at komme i silver V. Jeg bliver rykket op fra silver V. Jeg skal vinde 1 bane mere, så kommer jeg i promotion til silver 4. Så jeg har 3 uld, det er nok til 1 ting. Jeg har 2. Må vi godt TP's koordinater? Ja, jeg har TP, må bare TP til mig. Okay, jeg er midt ude i havet, men Jeg har fundet sted. Okay, jeg har fundet en ø. Jeg har fundet bedre ø, jeg har fundet mega syg ø. TP, Magnus. Er du her? Hvorfor så slår du mig?
Du går til venstre. Nej, jeg går til venstre. Det går til højre. Jeg går bare. Ringen kommer på min ø, den var bedre. Der er kyllinger. Der er kul. Og der er kyllinger. Der er 2 kyllinger. Og Simeon, det her det er altså en extreme host biome. Og det her det er... Det er... Det er lidt bedre biome. Okay. Det tog da lang tid for dig at sige det. Der er et hus her! Kom her. TP Simeon er den. Vi må ikke grief det. Nej, vi må godt bosætte os det. Lad det fuldt af iron blocks. Nej, det er en af mine venner også. Nej, det er ej, fordi jeg kender ham, der lavede det. Det er en af mine venner. Jeg dropper den. Nej, det er ikke en af dine venner. Er du venner med Simon X i 9-7? Nej, men det her det er heller ikke hans base. Ej, hvor dårligt. Hvem er det, der claimede det? Ja, cool, det er en af mine venner også. Jamen, Magnus, jeg ved, hvem der har lavet det, for jeg var med til at lave det. Eller, jeg var ikke med til at lave det. En af mine venner, han ville gerne bygge en næse, og så byggede han det her. Og så, hvad det så? Så blev vi uvenner, og så har han ikke spillet på serveren siden. Når Rasmus, han sagde, at han selv havde skaffet alle de iron blocks. Så spurgte jeg ham, hvor lang tid tog det? Så sagde han, det tog 10 dage. Det passer jo ikke, for det er ikke engang ham, der har bygget det. Prøv at se, herovre, der er mig og Markus griefet det. Der er ko. Fuck ja. Det var Markus, der griefede det. Der er kyllinger her, så kommer jeg. Det var ham, der Nej, sagde... jeg har lyst til at join deres faction, bare smadre alt inden deres Prøv at se faction. her, Simeon. Det er mig og Markus, der har griefet det. Ja, det var ham, der satte til en scene og sprang det og sådan noget. Lige her, der er ikke klingen. Han dør, tror jeg. Kom så, Abi. Hallo. Magnus, kan du komme herover? Der er kyllinger derude. Jeg tror også, der er kyllinger. Og der er kylling. Drenge, joiner bare mig, hvis vi vil være med i min faction. Hallo, jeg mener, der er en heks og 10 kyllinger, jeg mener det. Der er heks, jeg dør. I'm done. Jeg skal gå væk. Jeg er død. TP, man skal ikke TP, please. Jeg skal lige have mine ting. Jeg er død. LOL! Træ liv. Magnus, join lige min faction, Jeg er med i en faction. Nå, så vil hellere være med i den end min. Fedt nok. Jeg er altså med i en faction, mig og Markus har lavet. Og det var join lige min faction. Magnus gider ikke. Hvad er det? Jeg skruer F lige. Hvor mange kyllinger? Er der et sted, de kan claime, synes Jeg har tegnet. De kan... Okay. Jeg vil gerne... Ham der din ven der. Jeg banner ham seriøst. Okay. F-I-N-V. Ja. Nu kan du. Hvad det hedder? Magnus, din ven, ikke? Er cool, ikke? Han må åbenbart have mere power end mig. Og jeg har 208 power. Nu er du tjønne. Og vi kan ikke engang overclaim ham. Bare slet deres faction. Og de spiller ikke engang herinde. Altså bare, eller bare, du ved godt, de har minus 7 F power. Nej, de har ikke. Rasmus, han har selv sagt det til mig, at de har minus 7 F power. Jeg lever lige F join. Ja. Kan vi ikke få F-phone, please? Hvor skal vi lave F-phone henne? Der er ligesom jeg dør. Nej, det kan man ikke. Så jeg er langt væk nu, bare TP til mig. Der var en kylling. Jeg har alle vores kobbel og kul, og jeg har en crafting table. Skal jeg lave en ovn? Og der skal bare lige lines ned hernede i den her grotte, bare lige sådan nudet, som lidt hurtigt. Hvad skal vi blokke til? Sådan, nu ejer vi faction. Simeon, vi skal ikke tage alt det der. Nå nej, vi ejer den ikke. Simeon, TP.
Jeg skal bruge noget. Har du kaffe med, please? Kan du ikke droppe noget kaffe, hvis der? Okay, vi bor altså bare her. Jeg får lige noget kaffe. Så nu har de claimet alt, vi har claimet. Ja, de er claimet lige, altså de har ikke claimet nogen steder. Så er det bare der, de kommer ind og claimer. Det her det er et godt sted, hvordan fandt det? Hey, jeg har noget kylling. Du må bare nogle koordinater. Ikke det i den ene ovn. Den anden skal lægge jeg. Så er det der, der skal komme stå. Hallo drenge, I må ikke smadre det her træ, det skal vi have. Ja, det er det, der skal være vores tag, synes jeg. Ej, Magnus, hvorfor smadrer du den hernede? Jeg skal bruge den her. Nej, vi skal ikke. Nej, det var det, jeg sagde. Lorte ting. Der ligger noget kylling i kisten, hvis Så er der en enderman. En lille enderman. Så sejt. Lad lige være med at tage mine ting. Bare skriv kill. Bare skriv kill, Simeon af den. Nej, jeg skriver suicide, på grund af det betyder selvmord. Vi har 4 stonebreaks indtil videre. Vi lægger det altså bare i kisten. Har vi nogle seeds? Der. Hvad for nogle seeds er den? Bare glem det. Bare glem det. Bor vi tæt på noget? Okay, vi bor lige ovenover der er noget vand, så jeg laver lige en farm. Tippi, jeg mener, der er mega mange griser. Der kommer hjælp og skille sig der. Okay, Simeon, du laver lige en farm. Bare lige sådan en lille hurtig en. Græsker derovre, Simeon. Hvad? Simeon, prøv at se her. Der er græsker derovre. Der er også græsker derovre. Fuck, der kommer en zombie. Jamen, jeg gider ikke lave græsker. Jeg gider ikke være ham, der skal farme. Jeg gør det bare lige hurtigt. Oliver han kan ikke finde ud af at lave farm. Ja. Du planter bare græskerseeds overalt. Nej, det skal jeg ikke. Oliver, du skal ikke lave en græskerfarm. Jeg har ikke noget at bruge det til alligevel. Og der er alligevel så mange. Ja. Jeg ved, hvad vi gør. Vi går over og henter dem, og så, så planter vi græsker. Vi prøver en fakkel ind i dem, altså sådan de bliver til Jack-o'-lantern. Ja, Jack-o'-lanterns. Så sætter vi dem rundt omkring, det bliver mega hyggeligt. Okay, og hvor er alle grisene? Den har så sjovt nok nakket, jeg har 8 brugtjøb. Nu har jeg lige lavet et svært tepide til dig. Kom, lad os prøve at nakke. Og der kører. Du sagde ikke, der kører, du sagde, du var gris. Ja, det må jeg lige nakke. Der er creeper. Jeg nåede nakken. Og jeg har 3 liv. Jeg er level 2. Er der noget nede i den her grotte her? Og der er kul, der er jern. Jeg har allerede fundet jern. Okay, jeg tror ikke, det her det bliver den mest seriøse let's play. Sådan jern har jeg. Jeg kan sprænde den her. Han har lige fjernet hele chatten. Alt det, der stod i chatten, det står der ikke mere om. Så er det. Jeg skrev lige 300 commands. Mere kul. Mere kul. Skal vi bruge kul? Ja. Nå, jeg tror snart, vi skal til at runde af. No. Hey, der er grise over på den der ø over ved tæt på os. Der er 2 lige her, men jeg dræber dem ikke. Nej, det er værd! Nå! Der er station. Vi skulle jo bruge... Py her. Der er 3, Oliver, du må gerne dræbe den ene. Okay, den nakker du, Oliver. Så gem de 2 sidste. Okay, jeg plukker midten. Jeg har noget godt her. Og så grise. Når jeg har hugget nok, drenge, I skal alle sammen lige hugge et græskar hver, så tager vi dem på hovedet og slår af. Nej.
Fris. Jeg går op og får den ned. Så. Okay, Magnus. Hug i dem græskar og tag det på hovedet. Og vi har de 2 gris fanget nu. Ja, grisen er fanget. De kan ikke komme ud. Og jeg har 11 porkchop, plus det ligger den her. Så nu har jeg 13. Hvor han Her, Magnus. Græskar. Oliver, hvor er du henne? Jeg har selv 3 græs. Nej, hvor er det, vi bor henne? Dernede. Hvor? Derovre. Vi skal hen til vores hus. Kan du ikke lige sætte efteromstigninger, please? Jo. Okay, nu cheater jeg bare lige, fordi jeg skal til at runde af. Så kan jeg stadigvæk se noget med græskar. Jeg gider ikke til at gå derover. Tipper til Signe. Slash F claim slash F set home. Det var dejligt at få en kylling. Er I klar, drenge? Det var sikkert. Stil jer ved siden af mig, og så får I smæsk. Så får I smæk. Vi laver en til til. Jeg har lidt 13. Og jeg runder af nu. Vi ses. Nej, vent. Jeg skal lige lave noget. 3, 2, Okay, Signe, 1. jeg er klar lige om lidt. Jeg skal bare leve i... 3, 2. Og så siger du dig ind på en Oliver. Nej, jeg var med. 3, 2, 1. Vi ses,